Hvad synes I om mig? Du er pæn. Du er sød. Du er virkelig flink nok. Og det skal lige siges, vi er 100% seriøst. No hate. Peace. Jasmin, den igen. Mørkhåret eller lyshåret drenge? Pinkhåret. Ja, helt klart pink. Der er ikke så meget andet der. Nej, alt andet det er no-go. Louise Børsting Nielsen. Hvad synes I om mig? Du er bare helt vildt sød. Og dejlig. Og pæn. Og smuk. Bjørk Lind. Hvad synes I om mig? Okay, jeg synes, at du er sød og pæn og flink og alt det der. Er I forelsket? Ja. Martine Andersen. Hvor dejlig er Martine fra 1 til 10? Og det er ikke fra Martine. Martine, hun er 10. Helt klart 10. 10. Måske 10,1. 10,9, ikke? Ja. Ja, 10,9. Der har vi Jasmin, den høje eller lave drenge. Dværge. Dværge, helt klart dværge. De er helt vildt nuttede. Ja, jeg sender lige gå. Louise Schabbert. Schabbert? Schabbert, det var der. Hvad synes I om mig? Du er sød. Du er pæn. Du er smuk. Du er vildt god til sådan noget akrobatik. Jeg kender dig ikke rigtigt, men du er meget pæn. Jasmin. Personlighed eller udseende? Dværge. Okay. Kaylee Kage. Nej, jeg hader kage. Ej, det smager Der. klamt. Kage, det er fandme... Så spørger Louise Børsting Nielsen. Vans eller Converse? Vans. Træsko. Martine Andersen. Tør I sige, Martine er meget sejere end os, og vi skylder hende slik næste gang vi ser hende. Nej, jeg tør ikke. Nej, det tør jeg heller ikke. Og vi har heller ikke lige sagt det. Nej. Nej. Rikke Brisa. Hvad synes I om mig? Du er pæn, og du er god til at ride. Og du er sej. Sådan Yes. ret sjov. Venner eller kærester, spørger Jasmin Lind. Tabte du lige min iPhone? Forever alone. Woo! Så skriver Jasmin Lind. Okay. Jasmin. Den er svær. Pæne eller søde drenge? Pæne drenge er som regel fede. Nej, omvendt. Søde drenge er som regel pæne. Jasmin Lind, hun spørger. Langt eller kort hår? Til mig, kort. Til drenge, langt. Louise Børsting Nielsen spørger. Hund eller kat? Buster. Buster. Jasmin Lind, hjerte. Igen, svært spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare. Petrine Stjerne. Borgen. Hvem kan I lide? Det er en hemmelighed. Petrine Borgen elsker I lavkage. Nej. Vi kan ikke lide kage. Nej. Jasmin Lind. One Direction vs. Justin Bieber. Katy Perry. Katy Perry. Jasmin Lind. Hvad bruger I af make-up? Bruger kun blå øjenskygge. Jasmin Lind. Hjerte. Stjerne. Fuck var det? Det ved jeg ikke. Måske min far. Trine Borgen spørger jeres idol. Monique. Erika. Louise Børsting Nielsen. Lakrids eller vingummi? Bolsjer. Kys eller snæv? Numsepilleri. Petrine Borgen. Går I meget op i, hvordan I ser ud? Vi kan godt lide... Det ved jeg ikke. Hvad kan vi godt lide? Nå, nej, det var ikke det, spørgsmål var. Nå. Martine Andersen. Hvem var den sidste, I kyssede med? Monique. Erika. Cola eller Cola Light? Cola. Cola Light. Nå. Hvad? Det skal være ægte så meget. Er I søde? Ja. Nej. Monique, hun er sød. Ja.
Det var det. Og hvad laver I sammen? Spiser dillebøs. Min mave. Og så spise. Alt muligt. Og blive tykke. Og Og sådan har I nogensinde drukket. Vi har drukket vand. altså lige nu har vi drukket cola. Jeg har også drukket varm kakao. Men er jeg irriterende lige nu? Spørg din mor. Kan I sige alt til hinanden? Okay, skal jeg lige prøve? Alt. Kan du, Monique? Nej. Er I bedste venner? Nej. Kommer I sammen med nogen? Monique. Hvem kan I lide? Monique. Buster. Jeg troede lige, du skulle til at sige budding. Jeg kan også godt lide spille med budding. Og I. Okay. Irene Tuffeson. Hvad laver I lige nu? Fra Nico og Nicos mor. Vi laver den her video. Og vi ses snart. Irene og Nicoline. Og Ellen. Og Aksje. Og Marie. Hvem har haft det mest seriøse forhold af jer to? Irene Tuffeson. Hvornår får vi svar? Nu. Far vs mor. Farmor. iPhone 5 vs SG3. Nokia for life. Amalie Boesen. Hvad er jeres ærlige mening om mig? Du er også pæn. Og du Du er ser rigtig... rigtig pæn ud, men jeg har aldrig rigtig sådan snakket med dig. Men du er helt vildt flot. Det er du rigtig. Tak. Det er så lidt. Don't stalk. Vi kommer ind og kigger ind ad dit vindue.